Så er vi kommet til opgavesæt 5, Babyloniernes formel for arealet af en firkant. For mange år siden brugte babylonierne formlen i boksen til højre til at beregne arealet af en firkant. Så man tog de modstående sider og lagde dem sammen, A plus C, B plus D, gangede de der total sammen og dividerede med 4. Opgave 5.1. Brug babyloniernes formel til at beregne arealet af rektanglet herunder. Mit spørgsmål lyder, find arealet af rektanglet ved at bruge babyloniernes formel. Så areal er lige med parentes 6,5 plus 6,5 gang 3,5 plus 3,5 slut parentes divideret med 4. 6,5 plus 6,5 er 13, 3,5 plus 3,5 er 7, så skal vi gange 13 gange 7, det er 91, og 91 divideret med 4 er 22,75. Arealet af rektanglet ifølge babylonierne er 22,75 kvadratcentimeter. Du kan bruge babyloniernes formel til at beregne det korrekte areal af nogle firkanter, men ikke af alle firkanter. Opgave 5.2. Hvor meget bliver resultatet for stort, hvis du bruger babyloniernes formel til at beregne arealet af trapetsen på skitsen til højre? Så vi har en trapez, hvor den korte side på toppen er 7 cm, den lange side er 10 cm, højden på den her side, eller på højre side, er 4 cm. Og så mangler vi den sidste side. For at vi kan finde den sidste side her, skal vi kunne se, at vi har en retvinklet trekant. Og at grundlinjen på vores trekant er 3, som er 10 minus 7. Og at højden på vores trekant er 4. Når vi har en retvinklet trekant, og vi kender 2 af sidelængderne, så kan vi bruge Pythagoras for at finde den sidste sidelængde. A i anden plus B i anden er lige med C i anden, eller 3 i anden plus 4 i anden er lige med C i anden. 3 i anden er 9, 4 i anden er 16, 9 plus 16 er 25, så tager vi kvadratrot på begge sider, og C er lige med 5. Så denne side her er 5 cm. Når vi kender alle 4 sidelængderne, så nu kan vi bruge babyloniernes formel. Det vil være 7 plus 10 gange 4 plus 5. 7 gange 10 er 17, 4 plus 5 er 9. 17 gange 9 er 153, og 153 divideret med 4 er 38,25 kvadratcentimeter. Nu skal vi finde den rigtige areal. Areal af trapez. Lægger vi de 2 parallelle sider sammen, 7 plus 10, og så dividerer vi med 2. Så ganger vi det med højden, og højden er 4. Så 10 plus 7 er 17, og 17 divideret med 2 gange 4 giver 34 cm, eller 34 kvadratcentimeter. 17 divideret med 2 gange 4. 34. Så den rigtige areal er 34 kvadratcentimeter. Babyloniernes formel gav 38,25 kvadratcentimeter. 38,25 minus 34 er 4,25 kvadratcentimeter. Ved at bruge babyloniernes formel bliver resultatet 4,25 kvadratcentimeter for stort. Opgave 5.3. Undersøg med tegning og beregning, om babyloniernes formel kan bruges til at beregne arealet af alle firkanter. Kan babyloniernes formel
bruges til at beregne arealet af alle parallellogrammer. Vi skal kigge på bilag 3. Her kan vi se, at hvis vi har et kvadrat eller et rektangel, hvor sidelængderne er det samme på begge, de modstående sider er lige lang, så er Babyloniernes formel og den rigtige formel giver det samme resultat. Den rigtige areal er 16, og Babyloniernes 4 plus 4 gange 4 plus 4 divideret med 4 giver 64 divideret med 4, som er lige med 16. Babyloniernes formel virker på kvadrater og rektangler. Men når vi har andre slags parallellogrammer, hvor sidelængderne er ikke lige med højden. Her kan vi se, at højden på den her parallelogram er 4, men at sidelængden er faktisk 4,24. Så kommer Babyloniernes formel ikke til at virke. 3 plus 3 gange 4,25 gange 4,25 divideret med 4 giver 6 gange 8,5 divideret med 4, som er 12,75, hvor GeoGebra har fortalt os, at arealet af denne parallelogram er faktisk 9. Babyloniernes formel giver et resultat, som er 3,75 for stort. Mit endeligt svar: nej, det virker kun med kvadrater og rektangler, men ikke med alle parallellogrammer. Her kan vi se, at formel for arealet af et kvadrat er A er lige med S i anden. Du kan beregne arealet af et kvadrat med formlen i boksen til højre. Opgave 5.4. Du skal vise, hvordan Babyloniernes formel kan omskrives til formlen for arealet af et kvadrat. Da sidelængderne i et kvadrat er lige lang, kan vi bruge S i stedet for A, B, C og D i Babyloniernes formel. Derfor, åben parentes, S plus S, slut parentes gang, åben parentes S plus S, slut parentes, divideret med 4, er lige med S i anden. Nu begynder jeg at reducere. S plus S er lige med 2S, så vi har 2S gange 2S, divideret med 4, er lige med S i anden. 2S gange 2S er 4S i anden, og 4S i anden divideret med 4 er lige med S i anden. Når jeg dividerer med 4, så ender jeg med S i anden er lige med S i anden. Herved vist. Så kommer vi til opgave 6. Sumpyramider. Jeg har lavet dem her i min mellemregning. Så vi har 12 plus 15 er 27. 15 plus 29 er 44. 27 plus 44 er 71. I opgave 6.2 så skal vi bruge de naturlige tal, som alle er forskellige. Vi må ikke bruge det samme tal. Og vi starter med 8. Derfor har jeg brugt 4, 1 og 2 på den første række. 4 plus 1 er 5. 1 plus 2 er 3. Og 5 plus 3 er 8. Og så har jeg ikke brugt nogen tal 2 gange. I opgave 6.3. 3 plus n er 3 plus n. N plus 5 er 5 plus n. 3 plus n plus 5 plus n er 8 plus 2n. Og opgave 6.4 var der mange, der ikke fik full point, fordi man skulle løse opgaven ved at opstille
og løse en ligning. Man skulle ikke bare finde, hvad pi er lige med. Pi er lige med 9, men I skal finde det ved at opstille og løse en ligning. Derfor har jeg skrevet 7 plus pi plus 4 er lige med 29. Jeg reducerer, 7 plus 4 er 11, pi plus pi er 2pi. 2pi plus 11 er lige med 29. Jeg minus 11 på begge sider. 2pi er lige med 18. Så dividerer jeg med 2 på begge sider, og pi er lige med 9. Når vi indsætter 9 for pi, kan vi se, at 7 plus 9 er 16, 9 plus 4 er 13, og 16 plus 13 er 29, og det giver 4 point. Her kan du se, hvor mange point man skulle få for karaktererne. Vi har nu taget både færdighedsregningsproven og problemregningsproven. På problemregningsproven 82 til 100 point er et 12-tal, 68 til 82 er et 10-tal, 47 til 68 er et 7-tal, 29 til 47 er et 4-tal, 15 til 29 er 02, og 1 til 15 er 00.